En af de ting, der kendetegner os som fiskere, uanset om vi fisker i søer eller i vandløb eller i havet på kysten, det er, at vi godt vil fange nogle store fisk. Og måden at fange store fisk på, det er typisk at fiske med fluer, der imiterer små fisk. Og det er egentlig gængs, uanset hvor pokker man fisker hen. Og mange af den type fluer, de bliver bundet, altså en fiskeimitationsflue bliver bundet med noget kunstfiber eller med noget hårmateriale osv. Og giver egentlig en rigtig, rigtig fornuftig udseende flue. Men mange af de der fiskeimitationer har egentlig den ulempe, at de kan komme til at virke lidt for bastante og lidt for massive. Og der er sådan en fluetype som en Matuga-flue, en rigtig, rigtig, rigtig fin flue, i den forstand, at det er en flue, hvor man tager to fjer, ligger mod hinanden, og så binder ind med en rib henover her, så man egentlig får udformningen her som en lille fisk, men det helt transparente look i fjeren bibeholder man rigtig effektivt. Og det man gør, det er, at man stripper lige fjeren på undersiden, der hvor den skal ligge hen langs krogen, og så ellers fæstner den ned igennem fiberne her med en rib, eller i det her tilfælde med UV-lin. Jeg starter med at binde min bindetråd ind i rød her, og grunden til at vælge en rød, det er egentlig for, at den kommer til at udgøre sådan en lille, hvad skal man sige, punkt, som imiterer eller som efterligner gælder på de små byttedyr eller byttefisk. Og så tørner jeg sådan en gang mirror flash ned som krop, cirka ned til krogspidsen. Og så nogle jævne tørn, der stort set lige dækker hinanden, i og med at jeg tørner det to gange frem og tilbage, så skal det nok komme til at dække hele krogen. Det behøver jeg ikke være nervøs for. Sådan der. Og binder fast, klipper det overskydende væk. Sådan. Så gør jeg egentlig det, at jeg lige sørger for, at det her røde bindtråd, det dækker krogen hele vejen hen. Sådan der. Og så giver jeg den lige en 2-3 halvstik her. For at afslutte. Sådan. Og klipper overskydende væk. Så er jeg egentlig klar til at gå videre. Og jeg har forberedt de der to fjer, der skal bruges, hvor de er strippet på undersiden og er lagt sammen. Sådan, og så skal de her op og ligge. Sådan der. Så de er klar til brug, ligger ryg mod ryg, eller side mod side. Så gør jeg det, at jeg tager min UV-lin, og lige så stille ligger et tyndt lag på undersiden af krogen, et tyndt lag på oversiden. Så sørger jeg for, at der også er lidt på siderne her, sådan. Den anden side herovre. Sådan der. Og igen, der skal ikke så frygtelig meget til. Selvfølgelig skal der være noget lim til at binde materialet og danne den her krop med. Men det skal heller ikke være mere end højst nødvendigt. Der skal vi lige lidt mere op på ryggen. Sådan. Så har jeg min UV-lamp klar. Jeg har de her to fjerde klar, jeg er forberedt, så lægger jeg dem ind, så for de er cirka, må lige se, om vi kan få det her til, sådan der, midt på ryggen af krogen, hvis vi kan kalde det det, så giver det en gang UV-lys, sådan der, så er det hæftet op over, sådan. Og så tager jeg lige min bindetråd, lige får fat i, de skulle gerne lige kunne gå med der, de yderste af spidserne, sådan,
og klipper væk. Sådan der. Så ligger det der røde lille lag stadigvæk derinde lige at indikere gællerne på den lille bitte fisk, vi er ved at bygge op. Og så tager jeg endnu en af de her hane sadelfjer og laver et fronthackle med. Og der gør jeg det lige. Bukker lidt fiber tilbage, sådan der. Binder ind i spidsen. Bukker lidt fiber bagud, så er de lettere at få til at ligge ordentligt nu her, når jeg tørner hacklet. Klipper det overskydende væk. Og så er det stille og roligt bare at gå i gang. Og der må det egentlig godt få en del hackle heroppe foran. Det er sådan ligesom med til at danne forenden af fisken, af byttedyret. Og når man ser sådan en byttefisk i vandet, så synes jeg egentlig tit, det ser ud som om, at hovedet er meget markant på det, øjnene er meget markant, så bliver sådan en tynd, nærmest ghost-agtig fisk bagud. Så lidt bastant fronthackle her, synes jeg ikke, den er ikke lige meget godt. Sådan. Synes jeg ikke, der gør noget. Men hvis vi er værre, bakker lige, plukker fiber væk, så er det meget nemmere at lave en pæn indbinding der. Nå, så smutter den. Det er ulempen ved at bruge de der lidt billigere fjerfiber. De kan være lidt sprøde i det, men jeg tror det går ved, at vi lige tager hackleklemmen, kører på. Så ser vi, om ikke vi er heldige den her gang. Derop og får den låst. Vi er jo også heldige at redde det. Hvis jeg så lige kan komme ned her og klippe spidsen væk. Sådan. Så gik det alligevel. Og hvis man så synes, at man er lidt træt af at have det her hvide afsluttende hoved herop, når fluen ligesom er oliven i udseende, så kan man tage sådan en tus. Og give lidt olivenfarve. Hvis jeg så giver det et par omgange sådan der, så falder den helt i med den eksisterende farve sådan. Så laver jeg lige et par halvstik. Så er den klar. Et styks oliven matuka, klar til at smide i vandet og jagte nogle store fisk. Den skal bare lige have en dråbe lak op ved hovedet, så er den klar til brug. Det man så kan gøre, hvis man synes, den skal have endnu mere fiskelook, det er, at man lige kan tilføje et par små øjne på den. Og for at gøre det, så tager jeg lige et stykke skum og lægger så en dobbeltklipper en lille ris i og trækker med ind over, så har jeg lidt styr på alle fibrene. Så tager jeg et uvillig. Vi lægger en lille bitte dråbe herover på den ene side. Sådan. Se, og ikke lige, jeg kan snige det her lille øje der ind til. Ikke forfærdelig stort, men. Jeg tror, det er lige der. Sådan. Gør det samme på modsat side. Tilføjer en lille bitte smule UV-lim herinde, så der lige er lidt for øjet og
og hæftige. Skubber det lige så stille på plads og lige se, at det sidder nogenlunde ens med det andet, så man får en flue, der ser ens ud og går ens i vandet, har jeg nær sagt, at der er balance i den, når den bliver smidt i vandet. Og så er der egentlig bare tilbage lige så stille og give lidt uvelim her mellem øjnene og opover, for lige at få dækket det her hovedet, få dannet et fint lille hoved, få lukket øjnene ind, så de holder til at fange lidt store grove fisk på. Det var planen med det hele. Se om ikke vi kunne nappe et par af de der rigtig grove fisk, der går æder. Småfisk. Det er jo det, man gerne vil. Sådan der. En gang nu vil lige på. Lige lad det hært med hele vejen rundt. Så er der egentlig bare tilbage og fjerne skummet, og det med ikke at lige få klippet i de her fine fiber. Sådan der. Helt afgjort. Det er værd lige at bruge lidt ekstra tid på at få sat øjnene på. Oliven Matuka. Klar til at smide i vandet og jagte de rigtig store fisk. God fornøjelse med det.